I dag, der vil jeg prøve den her nye ting, hvor at vi ikke kan være sammen lige for tiden, men jeg vil prøve at vise jer nogle forskellige ting, som I kunne prøve som naturteknikforløb. I dag, der vil jeg prøve at vise jer, hvordan man starter med at lave kartofler. Det første, I skal bruge, det er selvfølgelig nogle kartofler. Det, man kan gøre, det er, at man kan købe nogle. Sådan nogle her hedder King Edward, dem her. Det bliver helt almindelige spisekartofler. Eller man kan faktisk også bruge nogle helt almindelige spisekartofler ned fra brugsen af. Det her, det er sparskartofler. Og de kan sagtens bruges til også at dyrke flere kartofler ud af. Allerførst, så vil jeg lige lave noget jord. Det gør jeg med det her. Vi kan købe i Netto til 15 kroner. Rimelig billigt. Det er noget, der er tørret helt ud, så det fylder ikke så meget. Men jeg vil lige vise jer, hvordan det fungerer. At man kan få lavet rigtig meget jord ud af det her. Og det er rent og fint jord, som man sagtens kan bruge til at spire ting. Det første, jeg er nødt til at gøre, det er selvfølgelig nødt til at åbne pakken. Det gør man saks. Så er den lukket helt tæt, fordi der er ikke kommet fugt ned i overhovedet. Alt det her jord, det kan blive, den her klump, det kan blive til 10 liter jord. Og det er rigtig godt at spire nye planter i. Jeg starter med at klippe op. Helt op fra toppen. Og så bliver den åbnet op til sådan en pose her. Så stiller jeg den der. Jeg tager noget vand. Det her, det er ud fra min regnvandssamler. Og så hælder jeg det ned i. Det der nu sker, det er, at den her pakke, den begynder at suge jord vandet ind, og stille og roligt blive blød, og så blive til rigtig god spirejord. Man er lige nødt til at stå og vente lidt, så vi er lige nødt til at give den et lille øjeblik. Så, nu er jorden faktisk klar. Kan man lige tage og pille lidt rundt i den. Det her jord, det er lavet af kokos. Det gør, at det giver rigtig god næring til jorden senere, fordi når man sætter det ud i haven, så kan regnormene spise de her små fibre, der er i, og lave ekstra god muljord ud af det. Så det er rigtig godt. Og så er det super nemt at få i hænderne. Man bliver ikke særlig beskidt af det. Så har vi lavet det jord, vi skulle bruge, lige i forløb i hvert fald. Så, nu har jeg lavet jorden, og nu skal jeg egentlig bare gøre kartoflerne klar. Jeg kommer nok ikke til at lægge kartoflerne i jorden i dag. De skal lige ligge lidt først. Vi skal nemlig prøve at forspire først. At forspire kartofler, det betyder, at man lige giver dem en lille start, inden man kommer den i jorden. Man må nemlig ikke komme kartoflerne i jorden, før jorden er omkring 10 grader varm. Så de skal lige være lidt inden først. Næsten ligesom at være i børnehave, før man får lov til at komme i skole. Det vi gør, når vi skal forspire, det er, at vi skal egentlig have kartoflerne op over jorden, og så ligger de bare og sender de første spire ud i den åbne luft. Mange oplever kartofler, der ligger mørkt, de begynder også at spire, og de sender sådan nogle gule stik ud. Men det skal de helst ikke være, fordi hvis man planter dem med de gule stik, sådan nogle lange nogen, så bliver de ikke særlig stærke. Det de bliver stærke af, de får lov til at ligge i sollys. Skal ligge mellem 10 og 15 grader varm. Så i starten her, så kan de sagtens ligge ude her i min lille under mit halvtræ. Og så tager jeg dem bare ind om natten. Det er rimelig nemt. Det jeg gør, det er, at jeg skal have en flad bakke. Her bruger jeg en gammel opvaskebalje. Så klipper jeg lige op.
Og man kan faktisk se, de er faktisk begyndt at spire nogle af dem. Det er rigtig, rigtig godt. De skal lige ligge en uges tid eller to, før man kan få lov til at komme dem i jorden rigtigt. Men det der, det er starten på en kartoffelplante. Det jeg gør, det er at sørge for, at den står opad, når jeg sætter den ned i kassen her. Ja, det er lidt svært at vise jer, kan jeg se. Sådan, så de simpelthen kommer til at ligge side om side med stiklængerne her opad. Jeg behøver sikkert at give dem jord lige i starten, fordi der er så meget næring inde i selve kartoflen, at den faktisk kan klare sig selv i rigtig lang tid. Det er ligesom at få madpakke med. Se, der er bare en lille en. Det gør ikke noget. Det er måske en meget stor bakke, jeg har fået taget lige til at starte med, og der skader ikke noget ved, at jeg flytter den over i noget mindre. Det jeg skal huske, det er her om dagen, så kommer den til at stå ude. Og om aftenen, når det er ved at blive mørkt, så tager jeg dem bare lige ind og stiller dem ind i vindueskarmen. Og så tjekker vi ind til dem om et par dage og ser, hvordan det går med dem.